Jeg hedder Niklas Christensen og er 18 år gammel. Jeg hedder Jonas Krause. Jeg hedder Oliver Larsen. Jeg er 18 år gammel. Jeg er lige blevet 18 i dag. Jeg startede på produktionsskolen for et år siden. Og tidligere elev her på Gribskov Produktionsskole. Og jeg er lige præcis gået her et år i dag. Jeg startede på det pædagogiske værksted, men er så siden flyttet til multimedie. Startede på design og produktion. Design og produktion, som er håndværkslinjen, hvor du kan være smed, tømrer, maler, du vil lave alt i håndværk. Jeg laver alt fra billedredigering til interviews, til opdatere vores Facebook-sider, flyers, alting med teknisk. Jeg har været med til at lave vi lavede et samarbejde her, som Gribskov Produktionsskole samarbejde med Post Danmark, hvor vi fik en masse postcykler, som vi skulle renovere fra skrald til at kunne levere dem. Der har jeg lavet mange træopgaver, som at lave sådan en skydetårn op til Sverige og lave mange forskellige ting. Jeg vidste ikke helt, hvad jeg skulle lave, og så har det så hjulpet mig med at finde ud af, hvad jeg vil bruge mit liv på. Lige nu der er jeg i gang med at dreje sådan en skål. Min plan er at søge ind som konstabel, og så få et par udsendelser. Altså 21 søge ind i frømandskorpset. Jeg har lært at styre mit temperament her. Fordi man går så mange mennesker op og ned af hinanden, og da jeg kom her, så var det lidt svært at styre mit temperament, men det er blevet bedre med tiden. Altså jeg vil klart anbefale, hvis man er færdig med 9. klasse, og man ikke helt ved, hvor man skal begynde, så er det i hvert fald at starte på en produktionsskole, for det hjælper en med at finde ud af, hvad man gerne vil med sit liv. Så alt det lærerige ting, man får nede på design og produktion, det får du rigtig godt ud af ved at tage videre på en håndværksmæssig uddannelse. Ja, nej. Nu er jeg rykket til KU. En kombineret ungdomsuddannelse, som der giver karaktererne 0-2, så man kan komme ind på teknisk skole. For eksempel hvis du skal være tømrer eller smed eller noget, så har du allerede lugtet lidt til det. Og så er det bare hyggeligt at gå, og man får gode kammerater, og man får en masse nye venner. Det er, at jeg slutter til sommer. Bagefter så skal jeg på teknisk skole som tømrer. Jeg er startet som VVS'er. Jeg har fået en læreplads hos Åge Nielsen, VVS i Fredensborg, hvor jeg startede med at komme ud i 2 uger i praktik, og så gav jeg den skalle, og så kom jeg ud som en lærling. Så nu er jeg startet på erhvervsskolen, jeg er i gang med min uddannelse derinde, som jeg skal færdiggøre, og så kommer jeg ud som en mester igen. Så